Dette er en guide på, hvordan du laver din helt egen Minecraft-server. Du starter med at joine med IP'en superawesome.dk. Så skriver du /sm for at finde nogle nyttige kommandoer. Du skal så bruge den øverste, hvor der står /smcreateserver. Opret din egen server. Så skal du så skrive et navn, som du vil give din server. Og så er din server lavet. Så skal du skrive smchangeserver for at vælge den server, du vil gøre noget med. Så mangler du bare at starte din server. Det gør du ved at skrive /start og så din servers navn. Så skal du join din server ved at skrive /server og så serverens navn. Så når du er inde, skal du skrive /hop for at komme tilbage i lobbyen på Super Awesome, hvor du så kan give dig selv adgang til alt ved at skrive /smfixhobby. Så er din server lavet, og du kan gøre, hvad du har lyst til på den.